Jamen det er så et bevis for toppunktet i et parabel, som er lige den her, og grafen for den parabel, det er så lige her. Toppunktsformen, det lyder på, at det her, det er hvor det er x, det er det y-koordinatet, og jeg skal lige først finde ud af x-koordinatet her. Det gør vi så fast ved at differentiere lige den her graf, så det lyder på f-mærke af x. Jeg lige med, hvad var det? Det var 2x. 2x plus b. Herefter skal vi så sætte det til at være lige med 0, så det her, og det giver så... Fjern dit hoved lidt. Undskyld. 2x minus b, f af x. Det gør vi så ved at først og fremmest isolere x, så det kommer på den ene side, og de to andre kommer på den anden side. Det gør vi så ved, at vi tager først fjerner b, og det gør vi, da det er plus b, så minus b på begge sider, så det bliver 2ax her, er lige med minus b på den anden side. Så har vi kun 2a gange x. 2a fjerner vi så ved at dividere det på begge sider selvfølgelig, så det bliver x er lige med minus b er lige med 2a. Det er så x-koordinatet, som er det samme som det her lige heroppe. Og nu vil Tim så forklare, hvordan vi finder y-koordinatet ved at bruge det x-koordinat, vi vil frem til. Skal jeg bare trykke på den igen eller optaget? Nej, den optager stadig. For at finde y-koordinaten, så skal vi faktisk bruge den x-koordinat, som Zia kom frem til. Og det gør vi, at vi tager x-koordinaten, og så sætter vi den ind i formlen for en andengrads polynomial. Og så får vi det her. Det er f minus b divideret med 2a er lige med a minus b divideret med 2a opløftet i 2 plus b minus b 2a plus c. Og hvis vi så ganger ind i parenteserne, så får vi så a minus b i anden divideret med 4a opløftet i 2 minus b opløftet i 2 divideret med 2a plus c. Og så skal vi jo have en fælles nævner. Som vi kan se, så går 2a op i 4, så derfor siger vi, at 4a det skal være vores fællesnævner. Så bliver vi nødt til at gange med 2 her. Og så bliver vi nødt til at gange med 4 a her for at få det til at se. Det er der med 4 her. Sådan der. Og hvis vi så går ned herned, så kan vi også se, at vores a her, det kan gå ud med de 4a opløftet i 2. Så det går ud med totallet heroppe. Så ser det således ud. Minus b opløftet i 2 divideret med 4a. Minus 2b opløftet i 2 divideret med 4a. Plus 4ac divideret med 4a. Og hvis vi så sætter det i en stor bryg, så har vi jo fællesnævneren hernede på 4a. Og heroppe har vi så minus b opløftet i 2. Minus 2b opløftet i 2. Plus 4ac. Og hvis vi så regner det ud, så får vi det til minus b opløftet 2 minus 4ac divideret med 4. 4a. Og hvis vi så kigger på vores y-koordinat, så lyder nævnen lyder på 4a, hvilket vi også har fået det til her. Og så skal vi se, om vores resultat her det svarer med d. Og vi ved, at diskriminanten det kan skrives på den her måde, som vi har her. D er lige med b opløftet 2 minus 4ac, hvilket ser ret godt ud overens med vores. Bortset fra, at der er et minus foran. Det vil sige, at resultatet kan skrives på 2 måder. Både med minus foran og uden minus.